Hej, velkommen til vloggen. Jeg burde have fået fjernet snasken fra kameraet, det gjorde jeg i går. Nu skal vi ud og cykle. Er du klar, Freja? Ja. Nu er klokken lidt over 12, og jeg skulle blive hentet af Simon og dem, når vi skulle filme nu her, men så kan jeg komme til at skrive en forkert adresse til dem, som den idiot jeg er. Så de holder sådan et helt andet sted. Så de er kørt op til banegården nu for at hente Jonas, som også skal bruges. Så sagde de, at jeg bare kunne begynde at gå op mod banegården, så vi simpelthen kunne mødes på vejen. Jeg valgte så at skrive en adresse, der lå en helt anden side af Odense. Sindssygt dumt. Nu skal vi på optagelse. Kan du ikke give mig sådan en chok? Det ligner også. Det her, det ligner altså sådan en bus, man kan f*** for. Ja. Jeg kinder op, hvordan. Vi har ikke nogen kam, så jeg er nødt til sådan at sætte mit hår med en ske. Peace out. Alle Kaspers fans. Så det første, vi skal filme her, det er ved Søren Købmann. Det er egentlig bare mig og DJ, der går ind i købmanden. Den lille scene der. Så det skal vi få gjort nu. Glæder du dig? Ja. Det bliver super sjovt. Det er dig, der er BJ. Det er mig, der er BJ. Jeg føler, det er super close-up, det her. Er det godt? Så næste, vi filmer. Næste, det er Svanen. Svanen, siger du? Spændende. Nu skal vi kraftede med alle de at købe slik til. Jeg tror, vi er nødt til at køre mod den. Så har vi fået optaget nogle flere scener. Vi er i bussen igen. Og nu er på vej over til... Hvor er det nu, det ligger henne? Nørre Lønse. Og vi skal filme noget mere. BJ, han er faktisk færdig. Ja, jeg er done for i dag. Men han får lov til at køre med rundt, fordi vi gider til at sætte ham af. Jeg har fået lov til at køre med rundt, ja. Det kan da være hyggeligt. Hej hej. Hej hej, vi ses. Tak for i dag. Idiot. Så er vi lige ude på en mark og filme, at der er ikke andet end mark her. Så er vi færdige for i dag. I skal klap. Der skal ikke noget klap af. Vi er færdige for i dag. Nu skal jeg hjem og hente Freja. Så er vi kommet hjem. Jeg ved ikke, hvad det sidste jeg filmede egentlig var. Jeg tror slet ikke, jeg filmede, at jeg kom hjem, men jeg var over at hente Freja, og vi cyklede hjem nu. Hun faldt i søvn på vej hjem, så jeg skulle bære hende op i seng, så hun sover nu. Og så vil jeg få redigeret nu her, til det, jeg skal redigere for Benjamin, men jeg er rimelig smadret lige nu, jeg er rimelig træt. Så jeg håber, det er noget hurtigt at ordne i dag, men jeg vil i hvert fald lige få gjort det. Lige få drukket noget sodavand, lige få noget energi i kroppen, for jeg er godt nok halvsmagret lige nu. Men det vil jeg få gjort. Så det var så et fucking lang video, så jeg først lige blev færdig med, at nu klokken den er ved at være 1. Og den er ved at redigere ud videoen, så jeg går i seng lige snart, den er færdig. For jeg er fucking træt, så jeg må redigere vloggen her i morgen. Fuck, jeg er træt nu, mand. Tak fordi I så med i dag. Det har været en lang dag med optagelse. Vi ses i morgen. Og tak fordi I så med, som jeg lige sagde. Husk at give et like, og husk at abonnere. Husk at lægge en kommentar, og husk alt det der. Ej, det var dumt. Vi ses. Hej hej.